tættere på nutidens pirater. Så vi håber, at du vil nyde denne dokumentarfilm. Velkommen. Vi har interviewet en masse tilfældige folk på gaden. Sådan pirateri. Sørøver og sådan noget ude på havet. Så tænker jeg egentlig, at jeg ikke er helt orienteret om, hvad du mener. Hvad du... Jeg ikke ved nok om. Nogle sørøver, de blinker ude på havet. Nå, sådan nogle der. Ja. Jamen, hvad jeg tænker, jeg kan godt lide sørøverfilm i hvert fald. Det var selvfølgelig ikke så godt. Altså, det har været en plage for Danmarks mennesker og skibe. Jeg synes, det er forfærdeligt, at det er noget, der skal sættes ind på. Altså, der skal gøres langt mere. Og folk skal holde sig væk fra de der steder, hvor... Jamen, det er jo de der sejler nede i Mellemøsten, eller de der på havene, der tager gidsler og sådan noget, ikke? For at få penge ud af det. Jeg har en veninde, som hvis man er i søværnet, og han har været med på Absalon, og været med til som var dernede, eller har det været dernede af flere omgange, og har været med til at anholde nogen. Ja. Men må du slippe dem igen? Ja. Pirateri. Ja, fordi det kan jo godt være ret bars for dem, det går ud over. Jamen, det synes jeg jo, at man skulle, men igen, hvad skal det være, ikke? Det er så svært, fordi der er så mange af dem. Jo, det synes jeg helt bestemt. Altså, der har jo været meget information omkring det. Ja, det synes jeg gør. Ja, det var et godt spørgsmål. Ja. Jeg tror, man må sætte en form for noget mere patrulje og kontrol ind i de farvande. Jeg ved det ikke rigtigt. Jamen altså... Jeg kan ikke så lige komme i tanke om noget, jeg lige kan. Nej, okay. Jamen, det er jo ligesom med alt muligt andet, der må sætte større kræfter ind. Altså, flere folk, der har kompetence inden for det område, som så kan hjælpe til på den måde. Altså, ellers så ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes ikke, jeg brød mig ikke om det der princip vold mod vold. Altså, så det ser jeg som løsningen. Som I kan høre, er der rigtig mange idéer til, hvordan vi kan stoppe pirateri. Men hvorfor er det så svært at gøre det? For at få endnu mere viden ringede vi til Benjamin Asmussen, som arbejder på Søfartsmuseet og ved en masse om det. Første spørgsmål. Hvad gør danskerne i øjeblikket for at stoppe pirateri? Vi fik så at vide, at det danske søværn i hvert fald fortsat sender store skibe afsted med våben og militærfolk, der kan stoppe de her pirater. Og vi arbejder på at få sat et specielt fængsel, hvor vi kan sætte dem ind for livstid. Det andet spørgsmål var, hvorfor vælger man at blive pirat? Og en af svarene er så selvfølgelig fattigdom. Det er fordi, at jeg kommer fra Endrupskolen, og vi har en projektuge her om pirater. Og om jeg må stille et spørgsmål. Grunden til, at det er så svært at stoppe pirateri, er, at der er for mange pirater. Der bliver flere og flere, eftersom at der er flere, der bliver fattige, og flere, der vil plyndre andre skibe. Af ren nysgerrighed gik vi ned på lærerværelset for at spørge 2 lærerinder, om de vidste noget angående Afrikas Horn og pirateri.
efteråret 2012 lykkedes det danske forhandlere at få en dansk familie reddet ud fra Somalia, hvor de havde siddet til fange i en rigtig lang periode. Familien havde været på et sejltur. Der var vist 4 børn ombord, unge mennesker sammen med en mor og en far. Og på trods af, at de havde fået advarsler om at sejle igennem farvandet ud for Somalias kyst, så gjorde de det alligevel for at spare tid. De blev fanget af somaliske pirater og sad i fangenskab i Somalia. Jeg kan ikke helt huske, hvor længe, men en rigtig lang periode. Det skib, som de havde sejlet i, det lykkedes det dem at komme over og hente nogle af deres ting, så de havde nogle af deres personlige ejendele med sig. Så det gjorde vist nok, at opholdet det blev en lille smule tåleligt. De blev også rigtig godt behandlet. Det vil sige, de sultede ikke. De var selvfølgelig til fange, men de sultede ikke, hørte man sidenhen. Piraterne var ivrige efter at holde dem holde dem i live, således at de kunne udgøre, altså sådan, at de var sikre på at få en løsesum. Og det endte også med, at de fik en meget, meget stor løsesum, og familien kom hjem til Danmark igen. Jeg mener, de kom fra Slagelse. Kan du huske, hvad der skete med piraterne efter de? Jeg tror ikke, det fik noget efterspil. Jeg ved ikke, jeg kender ikke efterspillet. Altså, Somalia, det er jo et røverland. Og status er i dag, at landet ikke fremstår samlet og ikke har en samlet regering. Så det siges, Somalia er det, som man kalder for en failed state, altså en stat, der ikke har nogen regering, og derfor heller ikke har noget statsapparat, og som ikke på nogen måde fungerer. Det vil sige, at der er ikke nogen, der styrer landet, og der er ikke nogen, der styrer folket som helhed. Og det må sige, at være et kæmpe problem. Det er altså simpelthen et land, der er styret af anarki og enkelte grupper, som bekriger hinanden. Det er altså borgerkrig. Så er det så, at de her fattige somaliere finder ud af, at man kan kidnappe vesterlændinge, primært selvfølgelig, men også indere, og få løsepenge for dem. Eller i det hele taget bare tage deres skibe og deres last, ikke?